Hej sammen og velkommen til denne video, og i dag spiller vi Fortnite Battle Royale med Markus. Vi viser jer, hvordan vi sådan spiller to på en PlayStation og spiller Battle Royale. Ja, vi skal have et win, og det kan I se jer. Hvis I går ned og liker og subscriber, så vil vores dag blive meget bedre, og vi laver en 50 sub special, når vi får 50 subs. Og det er Felix, der er lidt irriterende. Men prøv at høre. Men det har jeg også gjort på, når jeg får 50 subs video. Du er inde på Quest/Liga. Ja. Så det prøv at høre. Er I klar? vi gør er, nu, vi holder trekant inde. Der er en trekant lige der. Ja. Den holder jeg inde. Så vender vi. Så står der player 2, og så kommer jeg ind, og I skal ikke holde den ind, fordi så går vi ud igen, og I skal heller ikke trykke cirkel. Eller nej, hvis I holder den ind igen, så kan I ikke komme til ready op og alt muligt. Ja, men nu er vi to, og så skal vi spille Battle Royale. Ja, Battle Royale. Og vi glæder os til at hygge med jeres seere, fordi I er så søde. Og nede i kommentarfeltet, så kan I lige finde nogle idéer til, hvad vi skal lave næste gang. Måske en musikvideo. Musikvideo. Og næste gang skal vi næste gang skal vi spille med en, der hedder Jack the Champ. Ja, men musikvideoen har jeg lovet en af jeres serier med Markus. Ja, og vi skal hygge os nu, og nu skal vi kun tænke på Fortnite, og vores seere, de er det bedste i hele verden. De er søde, og de er dejlige. Prøv at se, nu er der 2 steder af os. Ja, det der ikke er så sjovt med det her, er, at du mister halvdelen af skærmen. Ja. Jeg tænker, vi lander ved Oscar. Ja. Og vi takker buschaufføren, ikke? Tak, like. Og hop. Hoppe, loppe. Og hvis det er fordi, at den default, så er det en brand new account. Ja. Men Felix han har en sindssygt god account, og en anden gang skal vi spille på min egen account, men det kan vi ikke lige nu. Og når vi spiller på hans main account, så er jeg meget, meget bedre. Plus så har jeg hele skærmen for mig selv. Ja, så vi er lidt dårlige, fordi vi er en halv skærm, men vi må jo gøre os gode. Ja, jeg når ikke helt til den. Jeg lander ved tankstationen. Det kunne jeg også, men det gad jeg ikke. Men jeg var... Wait a second. Wait a minute. Ser I dig? Der er våben, der er psyko. Overpilot. Jeg har et ære. Der er nogen hos mig. Jeg ved ikke. Der er ikke nogen hos mig. Ja, fundet. Jeg tror lige, det var. Der er en hos mig. Fik en. Den anden. Skal jeg komme over til dig? Ja, jeg har lige fået en Frenzy. Vi mødes herhenne. Jeg kommer hen til dig. Ja. Nej, derovre. Jeg skal lige dræbe ham her. Thomas Jackie. Okay, sygt. Der er en spiller her. Død. Hvis I ikke har prøvet at spille det der creative, hvor du kan lave dit eget spil, så er det ikke ligesom at kunne flyve, men dobbelthop, og så kan du ikke lige nu, men så kan du det her, prøv at se. Ja, men jeg skal lige hente noget. Og vi lander. Og en af vores venner inviter os.
Og der er en person, der står FK, fordi han er på toilettet. Og der er en Oscar, der har fundet mig. Og husk altid at subscribe til, hvad er det nu, Felix? Felix Gaming kanalen. Ja, og Judex og Shadys, fordi det er nogle dejlige YouTuber. Og plus jeg har lavet en video med Judex og Shadys. Det har jeg nemlig lavet en video, hvor der er nogle billeder af Judex og Shadys. Ja, jeg har Miffy. Jeg tager Miffy. Der er nogen på mig. Der er en default på mig. Der er også. Fik ham. Nå, kommer du over til mig? Jeg åbner bolden. Vent lige, jeg vil også gerne have lidt loot. Ja, okay, det kommer. Jeg har lidt dårligt loot. Prøv at se mit lorte loot. Ej, Ja. jeg har godt loot. Men husk altid, hvis I dør i Fortnite, så kom igen. Altid prøv, så bliver I bedre. Ja, det bliver bedre. Det gjorde Felix og mig. I starten var jeg røvdårlig. Felix han viste mig Fortnite, så blev jeg god. Jeg prøver at se, det der, da jeg var røvdårlig. Ja, det var da jeg var røvdårlig. Og nu er jeg bare professionel. Felix, du er ikke professionel. Okay, ja. Men hvis I ikke har tjekket min flyvekanal, Flyve Felix ud, eller den skal I tjekke ud, så er jeg ikke professionel. Så er mig og Markus ikke professionel til at flyve en drone. Men vi vil ikke afsløre alt ved videoen. Ja. Vi afslører bare, at det går ikke går godt. Vent, har du lige taget en ting, hvor der var 1000 shotgun-skud i? Ja. Ja, min arm er fuld. Trillion. Det var en trillion. Har du alle tingene? Men det betyder, at jeg skal... Har du et medkit til mig? Ja. Det betyder, jeg skal have sniper. Ja. Og lidt til den chest. Det er det bare. Men jeg vil gerne have guld, tak. Eller det tager du bare. Nej, jeg har ikke taget alt. Øjeblik. Tag lige det sidste Sådan. guld. Tag lige guldet. Det sidste guld. Nå. Jeg danser. Default. Der er en spammer der. Spammer? Ja, lige her. Lilla. Her. Hvorfor ødelægger vi ikke den her, hvor der er sådan så godt loot? No, I don't know. We have the right parrot. No! You say you're crazy. Så talte du om dansk, mand. Ja, har du også set den der? Ja, Dansker. Hvad er det der? hey, det er min turret. Nå, så den lige op. Der. Kom, vi skal afsted. Hvor mange er der tilbage? Jeg har 4 kills. Hvor mange kills har du? 4. Og vi har 8. Jeg har en idé. Turret versus turret. Nej. What the? Kom, Felix. Har du prøvet at lave en turret mod turret? Jamen, det virker ikke helt. Jo, fordi at det er din turret, der vinder. Ja, det ved jeg godt. Den når ikke engang at, den anden når ikke engang at blive skudt. Vi skal lidt længere ind ad mappet. Der er stadig nogen hos os, kom.
Er der? Ja. Hvor er det, der bliver skudt henne? Over ved her. Og ved os bliver der skudt igen? Ja. Ja. Skudt, og for at håbe på, at der er nogen, der kommer. Ja. Jeg tror, det er fordi, de prøver at ramme. Ja. Videre. Vi er stadig den her vej. Hej. Men seere, vi elsker jer. I skal ned i kommentaren, så kan I lige skrive nogle idéer til, hvad vi skal lave næste gang. Måske Minecraft. Ja. Der ligger lidt blod herovre, Felix. Ja, herovre. De er her. Er du ved at dø? Nej. Der er nogen, der skyder mig. Nej. Det er den eneste teammate. Fik ham. Nej, det var ikke hans teammate. Er der nogen? Nej. Nå. Hvorfor skudte du? Fordi jeg skulle reload. Hans teammate er her et sted. Nå, men du mener deres begges teammate? Ja. Der er de. Der er en af dem. Ja. Han var okay. Upsi da. Men jeg tror lige, der var nogen. All Teenage Mutant Ninja Turtles. Here's the actual power. Nej. Au, de jeg blev skyder. skadet. Au, det gjorde jeg. Hvor er han irriterende, ham der? Der er to, der har sin teammate. Ej, han har gjort mig lidt HP. Det er mine medkits, så der ved de. Det er min medkit. Det er mit. Der er nogen der, der er nogen der, der er nogen der. Vi er gode i det her game. Girl, vi var i god. Du siger ikke noget om mikro. Kom, lad os... Du siger ikke noget om, vi kom på anden plads. Der var nogen, der blev opdaget. Der! Du siger ikke noget om, der var nogen, der kom på anden plads. Nej, bare roligt. Nå jo, de hørte jo, at jeg sagde det. Må jeg få et big shot? Jeg har flere. Vil du have et mix? Nej. Du har 98 HP. Det ligner, du trænger til et medkit. Nej, man skal ikke bruge sit medkit, når man er kun så lidt liv. Jamen, der er 3 medkits. Det er lige meget. Jeg har en flopper til dig. Okay, skal man flopper. Flopper. Ej, slap af. Ej, det er bare din. Chappen. Chappen. Okay. Hvor skal vi hen? Hvor tænker du? Og zonen er allerede lille. Jeg tænker måske den her vej. Der er nogen, der skyder herinde. Er der? Ja, det er der. Ramt! En død! Hvor? Ja, der. Jeg ramte ham. Ikke noget. Der er nogen, der skyder på mig. Fik ham. Okay, det var en teammate. Der er flere, der skyder. Hvorhenne? Herovre. Her. Og her. Jeg tænker bare, vi... Der er her. Vi tager her. Har du fundet dem? Jeg hører skridt. Nej, det er min egen. Nu kan jeg høre dem.
de er tæt på. Jeg glemte at sige, at vi Det der. havde en på besøg. Og det var Markus. Det var ikke, at vi havde en med. Vi havde en på besøg. Der er big shield. I dette game. Der er big shield. Big shield. Big shield, big shield, big shield, big shield. Er der nogen, der skyder? Next. Vi skal den her vej. Fordi Ja. det var her nogen skød før. Chop daddy, chop daddy. Jeg har 11 kills. Ikke alle. Jeg har 8. Han er der. Død. Jeg er så sindssyg i dag. Ja, det er jeg også. Ja, det er vi. Du får et level up. Yay. Det er min account. Ja. Jeg er ikke glad, jeg er sur. My name is Sushi. Sushi Carteret. Icon is the no moderate. I could not slightly side Og it. fordi vi havde en på besøg i dette game. Hvad er din yndlings TMNT-våben? TMNT står for Teenage Mutant Ninja Turtles. Jeg kan bedst lide Michelangelo. Og hvis I ikke ved, hvem han er, de går der. Der er nogen der. Det er UF. Raphael. Han står der. Ja. Ram! Han er ramt. Han er 1 HP. Miss. Vi bliver skudt heropfra. Og lad os se, om vi får en nuke. Toget kommer, skal vi på toget? Hvor kører den? Nej, den kører ud af zonen. Nå, nej. Det kan være, der er nogen på toget. Kig lige. Nej. Men der er loot Kom. med et big shield. Jeg tager lige big shield hurtigt. Der er nogen, der skyder. Ja, jeg kommer. Derovre. Chop dirty, chop Ja. dirty. I skal ikke tage invitesne. Ja. En vejsene er bare nogle andre. Ja, der er bare blevet venner med os, fordi vi er gode YouTubere. Nej. Nok nogen, der kender os. Ja. Ja, var det dig, der snipede? Ja, det var mig. Men der er flere. Hvor er han? Der. Han Det er er der. han. Der. Top dirty, top dirty. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg er super god med den her. Er der flere? Det tror jeg. Der er nogen der. Han er ved at dø. Okay. Nej, jeg rammer ikke. Jeg rammer lort lige nu. Fik en. Ja. Så er en død. Vi er gode til det her. Det kan være, vi er venner. Hvor er de? Hvor skyder de hen på? Herhenne. Vi er ingen af os er blevet knocket endnu. Ja. Det er faktisk ret vildt. Det er et vildt game, det her. Ja. Men hvis vi vinder, laver vi, optager vi et game til. Ja. Vi taber, Hvis jeg kan nå det. ja, hvis vi taber, optager vi ikke en game til. Så det er bare med at vinde mig. Ja. Der er 2 hold tilbage. Jeg tror, vi håber med popcorn. Jeg tænker måske at håbe med popcorn på, at vi vinder. Der er kun 2 teams tilbage. Det betyder, at der er 4 tilbage. Og de har ikke en medaljon. Vi er de eneste, der har en medaljon. Der er ingen andre, der har taget bosserne. Jeg tager lige hende her. Der kan, nej, eller ham. Jeg ved det ikke, fordi så kan han hjælpe os. Fordi jeg tror, han er sådan lidt. De er her. Fik den ene. Ja, kommer. Fik den anden. Må jeg få den?
Hvad for en? Markeren. Jeg har... Ja, bare tag den, bare tag den. Ja. Du gider heller ikke at bruge dit guld, vel? Jeg er ligeglad. Jeg tager lige Big Shoulder. Ja. De andre to, de er... Det kan være, de er oppe på high ground. Ja. Har de det? Det tror jeg. De er oppe på det der store tårn. Eller skal vi gå op på det der store tårn? På det der? Ja, det tror jeg. Vi går op på det der. Og hvis de er der. Nej, de er derovre. Og hvor? De er et sted. Hvor er det? De er lige skudt. Der er kun én tilbage. Hans teammate er død. Noget mindre han reviver sin teammate. Vent, har sin teammate lige fået fall damage? Død fall damage? Nej, lad os pickaxe ham. Nej. Du pikker ikke sammen, ikke? Vi skyder ham. Nå, det er ham der. Er det ham? Ja. Lige meget. Nej, pickaxe ham. Ja, vi spiller et game til. Vi hænger på Nox. Vi er bedst på PlayStation. Yeah. Den optager stadig. Ja, se jer. Vi elsker jer. Vi skal spille et game her. Let's go! I got a feeling cause I can't wait. One circle. Ej, der er en, der har et tryhard skin på. Han er virkelig tryhard, ham her. Jeg dræber ham. Hvad sker der? Må jeg vide, hvor vi skal lande nu? Ja. Yeah. Når vi skal huske at takke buschaufføren. Jeg var den første takke buschaufføren. Ja. Det er jeg glad for. Vi skal lande i fencing fields. Okay. Nej, vi lander derovre, hvor du har sagt. Ups, jeg har ikke sagt noget. Jeg har en bedste idé. Jeg lander der, hvor jeg lander, du lander der, hvor du lander. Nej. Jo, fordi det gik jo godt, så fik jeg nogle gode ting, og du fik nogle gode ting. Er det jo ikke bedst? Nå jo. Så lander jeg ved tankstationen, og som en fejl lander ved tankstationen. Og jeg lander henne ved det her sted, lille sted, og så går du over til Tankstad. Tankstad. Jeg er ved tankstad. Er du ved Tankstad? Ja. Jeg er ved en vindmølle, som heldigvis ikke lander på vindmøllen. Der er nogen, der skyder. Det er perfekt. Nej. Hvor skal jeg? Nå. Jeg troede, at vi allerede har fået 7. Der er nogen, der har fundet mig, og jeg er lige landet. Og du har ikke nogen våben. Ja, det har du ret i. Du skal væk. Nej. Bare må finde. Det er bare lige... Yes, en gun. Og vi lukker ham herind. Der fik jeg det samme ligesom i sidste. Cardbox. Kan du ikke lige tage cardboxen? Tag lige cardboxen. Min opgave er cardbox. Skal jeg tage den der card herhen? Ja. Det gør jeg også i sidste game. Så går det. Der er et helt team hos mig. Ej, skal jeg komme her? Nej. Nej. Du klarer det. Bagefter kommer jeg Ikke igen. kød. Bare væk. Bare løb, Felix. Okay. Hvorfor? Hvis du får ham der. Nu. Ja. Hvor er du god? Jeg fik ham. Det er snyd, du er blevet så god. Ej, min yndlings shotgun. Ja.
Væk med Frenzy. Væk med. Tryk pil ned på Frenzy. Nej. Jeg vil se, nej, pil til venstre. Nej. Jamen, det betyder, så kan jeg se, hvor Frenzy er. Kom lige her. Men du skal jo have den anden shotgun jo. Skal I ikke tænde noget lys, drenge? Vi laver video. Okay. Ja, jeg tager Frenzy. Åh. Du får en bedre Frenzy jo. Kom, ind i bilen. Ind i bilen. Ja, hvor er Frenzy? Nå jo, må jeg få den der cardbox hurtigt? Jeg har åbnet. Nej. Jeg har åbnet, Felix. Men jeg tjekker lige volden. Gå lige ned. Det er ikke henne i volden. Det er hernede. Jeg er næsten aldrig herhenne. Det kan jeg godt forstå. Næh. Lad os se, om en bil kan holde toget. Jeg fik en lille pump shotgun. Lad os se, om toget kan holde. Kan du? Stop! Jeg gør det langsommere. Nej, Felix. Nej, fordi det er langsommere, når det kommer ind i by. Frenzy! Yes. Jeg fik en, vil du have en lille pump? Her, du må få den her Frenzy. Hvorfor gider du ikke have den her Frenzy? Hvilken? Felix. Kom her. No. Felix, hop af. Funny version. Her, tag den her. Tag den her. Kom med mig, vi skal over til det der. Kom ind. Til toget. Nej, vi skal hen til. Ja. Var det da ikke fedt? Jo. Jeg er allerede level 8, før vi er level, hvad hedder det? 10. Nej, 2, 3. 3. Det der banner har engang været en opgave. Nej. Eller er stadig en opgave. Ja, for nogen. Ja, også for dig, men jeg kom til at ødelægge banneret. Vi skal lige have ham der. Vi skal lige have de her for nu. De skal ikke. Fik en! Ja, og jeg er 21 HP. Hvor er du henne? Ja, muligvis blev jeg knocket af en turret. Du er blevet nokket, så vil du være død. Nej, skudt af en turret. Kom. Oscar-tid. Han hedder Duster-tid. Nej, der gider jeg ikke. Der gider jeg ikke. Ja, dig gider vi ikke. Oscar. Hvor er du? Men lige han er der. Nej, løb. Hvorfor? Jeg er nede. Han pickaxer. Døren er åben. Lukker døren. Løb. Kom herned. Jeg kan ikke hoppe over. Du kravler bare forbi jo. Og ja, byg en væg. Box like a fish dig selv. Nu. Nå. Må jeg få mere penge? Hvad? Men vi vil gerne lige sige tak for den her video. Ja. Vi har hygget os, og vi har spillet. Mm. Men vi vil sige tak. Jeg håber, I nyder den. Vi ses. Ja, hej.